Sådan der, hej med jer. Nu skal vi lige få det. Nu tager vi interviews på andre mennesker. Hej med jer. Hej med jer. Hej med jer, ja. Ja. Hej med jer. Jeg er en bamse. Hej med jer. I dag skal vi... Hugga. Hugga, bo. What's it? Buddha. Hej med jer. Jeg er egyptisk. Jeg er et nummer. Hej, jeg kommer fra Dansk TV. Hej med jer. Det kan godt være lidt hårdt at være dyr som mig, men jeg klarer det. Hej med jer. Altså, hej. Hej, jeg er nød. Ja, garnpels. Det er lidt svært. Hej med jer. Hej. Hej med jer. Jeg er Buddha-stenen, og den kommer fra Buddha-land. Hej med jer. I'm a monkey. Hej med jer. I'm a monkey. I'm a President Obama. Jeg er en basketball. Nej. Koalabjørn. Nej, en panda. En panda, det var det. Hej. Jeg er en gris. Jeg kan godt lide at krise hele tiden her. Jeg er en statue. Jeg er kommet fra helvede. Hej. Jeg er Lisa. Og kommer fra